lavet et eleveksperiment med natron, og det her det var så vores opstilling, hvor vi så først i sådan en deal lige opvarmede den, så vi fik den renset fra alt skidt, og så derefter hælde natron. Og så vil vi så se, hvad der sker med natron, når det så er blevet opvarmet. Og her øverst har vi så, tre forskellige reaktioner. Og her skal vi så finde, hvilken en af dem, der så var den rigtige. Hvis vi lige tager udgangspunkt i den første, så kan vi tydeligt se, at den er blevet afstemt, så vi kan lige gå over og kigge herover på vores reaktion. Og her kan vi så se, at vi har natriumhydrogenkarbonat og natriumhydroxid. Og så kan vi først se her, at vi har udregnet, hvor mange mol vi har fået. Der har vi så fået 0,06 og 5 gram i massen. Og tilsammen så har vi så også regnet ud, hvad natrium vejer, og hvad hydrogen vejer, og hvad carbon vejer, og hvad 3 oxygen vejer. Og det har vi så regnet ud, og det bliver så 84,008 gram per mol. Og vi kan så se her, at der er ikke nogen af koefficienter foran de to stoffer, hvilket vil sige, at det er en 1-til-1. Så herover gør vi bare det samme. Vi tager vores M og dividerer det med vores store M, og så får vi så, hvor mange mol det er, det er 0,06. Og så har vi vores masse, og den skal vi så gange vores store M, hvilket er vores molarmasse, med vores N, som er vores mol, som er vores stofmængde. Og det giver altså 2,394 gram. Og hernede har vi så bare gjort det samme, som vi gjorde heroppe. Vi gik bagerst i det periodiske system, og kiggede på, hvad de forskellige, hvad Na vejede, og hvad O vejede, og hvad H vejede. Så har vi den anden reaktion her, som er natriumhydrogenkarbonat, som bliver til natriumoxid og CO2 og H2. Så skal vi lige have den afstemt inden, og så hvis vi starter med Na, så kan vi se, at der er en Na herovre, to Na herovre. Så vi skriver et total foran Na herovre. Så har vi H, der har vi 2 herovre, og det har vi også herovre nu. Så har vi C, der har vi 2 herovre. Det har vi ikke herovre, så vi skriver et total foran her. Og så O, der har vi 2 gange 3, så det giver 6. Og vi har 2 gange 2, det giver 4 og 5. Så det vil sige, at vi også har 6 ord herovre. Så den er afstemt. Så hvis vi går videre herhen til. Så hvis vi skal, her har vi så udregnet den molare masse, og det har vi gjort ved at lægge alle de her sammen. Og så får vi 84 gram gram per mol. Og her, der har vi fået massen til at være 5 gram, og så for at finde stofmængden, så tager vi så 5 divideret i 84, hvilket så får et resultat til at være 0,06 mol. Og herover for natriumoxid, der har vi så taget de her 0,06 og divideret i 2, fordi det var et 1-til-2 forhold, og det bliver så 0,03 mol. Og så igen hernede ved den molare masse, så har vi så regnet ud, hvor meget natrium og oxygen det er til sammen, og det er 61,98 gram per mol. Og så har vi så ganget de her to resultater sammen, altså 0,03 ganget med 61,98, og det giver så 1,86 gram. Yes, så har vi den næste formel. Den er den samme, næsten som den ovenover. I stedet for, der har vi bare natriumkarbonat i stedet for natriumoxid. Og ligesom før, så har vi 2 natrium her, så vi skal også have 2 herovre. Så går vi videre hen til H, der er 2 her, det har vi også herhenne. Så har vi CO3 gange 2, det vil sige, at vi har 6 ord, og vi har 2 C'er. Vi har et C her, og vi har et C her, så det går op, og vi har 3 ord her, 2 ord her, og 1 ord her, så der har vi også 6 ord. Så den går op. Nu skal vi finde molarmassen, eller vi kender massen, og stofmængden af først natriumhydrogenkarbonat, og derefter natriumkarbonat. Den første går med i periodisk system og finder vægten for natrium, hydrogen, carbon og oxygen, og lægger det sammen, og det får vi til 84,008. Og så derfor finder vi så vores stofmængde ved at sige
5 gram over vores molarmasse, og det får vi så til at være 0,006. Og så tager vi herfra som karbonat, gør det samme, går om bagved i periodesystem, finder vægten, og det får vi til at være 0,05,99. Og så er det så lige vigtigt at sige, at vores koefficient er 1-2, så heroppe er det den samme her, så dividerer vi med 2 for at få den til koefficienten 1-2, og så bliver det så 0,03 molar. Så for at finde massen, så tager vi 0,03 og ganger det med vores 105,99, og så får vi så massen, som så er 3,797 gram. Så nu har vi kigget på de 3 reaktioner herhenne, som vi alle 3 forklaret, og fundet massen og den stofmængden og den molarmasse. Og for vores reelle forsøg endte vi ud med at have, efter vi havde opvarmet natron, så endte vi ud med at have en masse på 3,37 gram. Og så kan vi så se på vores 3 reaktioner, for at finde vores rigtige reaktion, hvor meget deres masse var på. Og her har vi masse på 2,39 gram, hvilket er tæt på, men ikke det ønskede tæt på. Og herover har vi en, der hedder 1,86 gram, hvilket er langt fra. Men så har vi så ved vores sidste reaktion, der har vi en masse på 3,797, hvilket ligger pænt tæt på. Så den godtager vi. Derfor er det vores tredje reaktion, som vi har herovre, som er vores oprindelige, og det der foregår under vores forsøg. Til allersidst så vil vi lige snakke lidt om de fejlkilder, som kan gøre, at man ikke får de helt præcise tal. Og det kan enten være, hvis der har siddet noget snavs i nogle af de her ting, vi har brugt, som altså fra et gammelt eksperiment eller sådan noget, eller også hvis den her digel ikke er ordentligt opvarmet. Og det her, det var så vores slutning på vores lille eksperiment om, hvad der sker med natron, når det bliver opvarmet.